Hvad så alle sammen, velkommen til den her video, hvor vi spiller Fortnite part 2 med Noah. Vil du sige hej? Hej alle sammen. Okay, så ja, vi varmer lidt ud med noget The Pit. Vi har snydt hjemmefra, allerede spillet lidt, men ikke så meget, så vi skal bare i gang. Ja. Så der var en, der skrev på den anden video, jeg skulle tage Noah med noget mere, for han var sjov. Og den kommentar kan lige komme op her. Stor shoutout til den person. Jeg er rigtig glad for, at I siger, at han vil, jeg vil have ham med, fordi jeg synes, det er rigtig sjovt at filme ham, og han kan godt lide at være med. Så ja. Så det ikke sjovt. Så det er fint. Og så kan I lige skrive ned i kommentaren, hvem I synes der er bedst. Mig eller Gabi? Ja, det synes jeg, I skal gøre. Nej. Okay, jeg er nødt til at sætte mig lidt til siden, fordi jeg kan ingenting se som jeg kan. Du skal lige sætte dig til rette, sådan at du lige kan tage det lidt sammen. Yes. What the fuck? Hvorfor fanden ved min mammuspisten ligesom en fucking pump? Hvorfor skal den kun 121, den har det, jeg ikke til først. Alle mine guns lyder virkelig som pump. Er det lag, eller? Nu bliver det lidt... Det bliver lidt stresset over. Men lige... Jeg tænker bare, at vi spiller det her lidt. Ikke så meget. Noah, hvor mange jeg skriver med suppressed pistol. 6. Jeg skriver med suppressed pistol, så larmer det. Men mig, der er en statue af. Fordi jeg har dobbelt så mange kills som dig og foretegn. Ej. Ej, det er 300. Okay, den der først får 10 kills, sådan, når der er en af os, der har fået 10 kills, så går vi tilbage. Jeg prøver at respawn lige mig selv, og tager helt nyt loot, fordi det her pis der. Og det lyder alt sammen som shotgun. Men det er smidt det hele nu. What the fuck, nu ligger jeg. Ja, det gør jeg også lidt. Nej. Okay, jeg lægger sådan en max nu. Jeg føler bare, at jeg har slet stikbøf. Det er det eneste. Hvor fanden er den her? Kom nu snart ned, altså. Jamen, jeg skal lige finde alt mit loot igen, fordi jeg skulle droppe det. Men det er lidt her. Oh my days. Oh my days. Kom, ja. Nej. Den her. Nej. Hvorfor ligner det vitterligt en suppressed pistol? Er det mouse? Okay. Kom nu snart. Nå, men der står så, pick up tactical shotgun. Og så tage tactical på, hvis det er den, du vil have. Nå, men altså, hvis den der suppressed en der står pick up tactical. Okay, kom nu lidt. Shit, der var... Ej, det lyder som shotgun. Er det ikke lige meget? Nej, det kan jeg seriøst ikke leve med. Nej, det kan jeg ikke leve med. En shotgun lyder lækkert. Ej, fandme ikke når du spammer med en af. Ramte jeg overhovedet dernede, eller ramte jeg min egen mur? Jeg ved det ikke. Ej. Hvor du spammer? Vi sagde, at man ikke måtte tage sprayers. Det der, det er kun halv sprayer. Ej, jeg synes det kan leve med den der shotgun nu. Ej.
Jeg tror, har du ikke lagt mærke til, at jeg lige brugte en fuldkommen SMG på dig? Nå ja. Vent lidt. Au. Jeg skal ikke have den her SMG mere med S. Det var så sjovt. Ja. Ja, nu er vi skal så snart ind i noget normalt. Næste kill vinder det hele. Nej, det er første 10 kills, ikke? Hvor mange har du? 9. Ja, så er det vores sidste, så skal du. Okay. Jeg er lækker. Det er rigtigt. Hej, hallo. Nej! Okay, kom. Vi går ind i noget normalt. Jo. Ja. Okay, jeg klipper bare til, vi rører ind i et... Vi ses med et game. Det gør noget. Ja, det gør vi. Farvel. Okay, så er vi kommet ind i lobbyen. Og ja. Nora, hvad er dit mål for i dag? Ja, mit mål det er nok at vinde et spil. Nice mål. Hvad er det her for et map? Det ved jeg kraftigt. Nå, hvad er dit mål? Det er nok også at få et win. Skal vi glemme der? Hvor lander vi der? Det er en kæmpe by. Det er sådan lidt. Hvor lander du henne? Jeg lander der, hvor du satte din. Jeg lander der, hvor du satte din. Fordi du fjernede den. Oh my days. Jamen, nu kommer jeg hen til dig. Jeg er allerede på vej i luften. Nå, prøv lige Vi med lander her. Lander vi der? Okay, fint. Ja, det gør vi. Okay, jeg har måske spillet lidt i det her map. Okay, det her det er part 2 Og jeg kan sige så meget til af sløb, som der ikke er sløb i. Hvis ikke jeg har set part 1, så gå lige ind og se den først. Ja, det giver lidt mere mening, så noget af det, vi siger. Fordi at sidste gang, så hakkede jeg 2 af dem der uden der var sløb. Ja, hold nu kæft. De skal jo selv se det. Det er rigtigt nok. Men hvis I ikke vil misse fremtidige videoer, hvor nogen han måske er med i, så gå lige ned og subscribe, hvis ikke allerede I har gjort det. Det lyder dejligt. Gratis, det er nemt, og det er lækkert. Og det hjælper også en hel del. Ja, det støtter også rigtig meget. Oh my god. Så jeg har ikke shotgun. Der ligger jo en ninja shotgun her. Ja, det er så knap nok shotgun. Jeg føler, at der er så mange chests, jeg kan se. Eller sådan, se, der er der, men jeg Men man kan bare ikke finde nogen. Ja. Okay, her, nu ved jeg, hvordan. Der lander en på os. Gør der? Ja, jeg kan se footsteps. Det kan jeg ikke. Kan du ikke? Der er footsteps i lige mig. Same. Her er han! Juicewell! Død en! Nice. Altså, har du en sådan normal shotgun? Nej, jeg har kun en grøn her. Okay, så mange likes vi får, når det her game er slut. Det er så mange likes, vi skal have på den her video, okay? Så, det forstår jeg ikke. Lad os sige, at vi får 20 kills, så skal vi have 20 likes på den her video. Nej, ikke tag den, Noah. Ja, sorry about it. Men til gengæld kan jeg lave noget flowberry fish, hvis du... Hvem var så? Oh my god. Det er fandme min kiste, det her. Det er kraftigt sådan... Har du en rifle? Vil du ikke have den? Ja, jeg har en. No. Og det eneste, jeg synes, jeg har brug for lige nu, det er en shotgun. Det eneste, jeg har brug for, det er kills. Okay. Der er en chest hernede. Hvis jeg får en shotgun, må du godt få den. Ja, tak. Ved mindre det er en eller anden legendary pump, så må du få den, jeg har. Ja, den her. Ja, tak. Ej, okay, så Og var så det kommer jeg det selvfølgelig til at sætte en af dem her. Jeg farmer bare lige af at skyde imens. Jeg mangler faktisk en shotgun skud med det, så. Jeg har 44.
6.000. Er det en diamond chest, jeg kan høre? Det er det ikke. En SMG. Big. Jo. Ses. Jeg har crash pad. Bro. Så tager jeg bare selv en crash pad. Ha. Ja, okay. Jeg skal på flowball der, det kan jeg godt mærke. Det har Det været var helt så perfekt. dig. Kom. Vi går efter den fight, der er herhen. Ja, det synes jeg også. Jeg har noget pils. Det kan jeg synes, det er livligt. Jeg har et. Ej, du hjalp med juice wheel. Ej, det var fandme ikke meget. Ja, skal vi prøve at få nogle drops? Nej, der er fight herhen, følg med mig. Okay, her er mig. Hvad er der ikke der? Jamen, han tog en crash pad. Nå, kom vi går ind til det her drop, der kommer sikkert Om personer. der er en lige hernede. Nu er der 2. Jeg ser ham. Jeg kan ikke ramme noget. For det der træ. Kom, vi går herover. Der er en i luften, der kom i luften. Og jeg rammer ingenting. Jeg går ind til det her drop. Der burde have været nogle personer her, for der er rigtig meget byg. Det var sæt. Nå. Jeg knækker. SMG-skud. Jeg kan ikke komme forbi. Nå, der er en crown, der kan komme. Nå, den er taget. Så nakker vi bare personerne. Okay, der er sygt mange, der kommer i live herinde. Det er nok fordi, der er mange, der dør herinde. Ja. En ramt sådan. Vi kan ikke dø. Vi har bare lidt... En ramt sådan cirka 67. Måske lidt mere. Altså, jeg skræmmer bare folk. Jeg rammer bare folk. Shit. Kom, vi skal have ham her. Han tager droppet, han prøver at tage droppet. 28. Blå. Kom, vi går på. Fuck. I'm still standing. Hvordan nakker I en på den her bygning? Jo, der er flere. Ej. Jo, der er rigtig mange flere. Jamen, er du ikke her med mig? Nej, altså, jeg er ved at fight nogle andre. Jeg har ramt ham over, der er 80. Der er en inde i min boks. Nej, shit. Nej, du. Pas på, der er også en over bag dig. Nej. Han er en mythic. Hvordan kan man få Også your friendship. Men den der er jo fra chapter 5, season 1. Ja, bare Det er really. likely videoen, hvis vi spiller Fortnite. Det gjorde mig nu i hvert fald. Det var den sæson, jeg startede. Men hvad? Vent. Hvordan kan man få den? Okay, jeg klipper bare til, at vi går ind i næste spil. Okay, så er vi inde i næste game. Hvor skal vi lande? Den her gang så skal vi... Hvor skal vi lande? Hvor fanden er det First Studios? Ja, jeg så det godt. Burger Beach. Jeg tror, der er rimelig mange, der lander der, men... Så lander vi der. Lige meget. Vi lander... Så det betyder bare flere kills. Og det stresser mig, at jeg ikke kan få den her pickaxe af, fordi sidste gang, der nåede jeg ikke at tage den. Går alt stresser dig. I går det stressede det der, at vi ikke kunne nå ind i et Rocket League game. Ja, En anden turnering. Jamen, det var da vi ikke filmede. Ja, okay. Det var altså ikke... Skriv i kommentaren også, hvis vi skal have nogle Rocket League videoer. Ja, mig og Nora, vi spiller World Rocket League. Så det kan I også lige skrive, om vi skal spille.
Men hvis nogen af OG's'ene på kanalen, ikke, de kan huske det shoutout-gang. Din stemme lækker. Jeg ved det godt, mit game lækker også. Hvis der er nogen af jer OG's, der kan huske, at jeg engang lavede et shoutout for en person. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Nej, det er ikke der, jeg snakker til. Okay, prøv lige vent. Kan du høre mig nu? Jeg kan høre dig alle på steder. Jeg ved det. Okay, så basically alle OG's, de burde godt at kunne huske, at jeg lavede et shoutout for en med et rigtig sjovt profilbillede af sig selv. Det er ham her, Numepølse, eller hvad nu han hed. Hvad var det for et profilbillede? Kan du huske, du tog et eller andet weird as hell profilbillede af dig selv på den der YouTube-profil, du havde. Men så blev hans profil blokket, fordi han filmede med helikopter noget. Ja. Oh shit. Så nu er jeg lidt hjørnet her. Ja. Men det er jo bare dejligt. Ja, det er bare dejligt. Altså, jeg kan ikke finde shotgun. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg har alt andet end shotgun lige nu. Nå, Ranger shotgun, den gider jeg ikke have. Det gider jeg heller ikke. Se, Gabi, nu skal du høre godt efter. Ja. I det her, det kan du godt lære dig. Når der står sløb på siden af sådan en lastbil. Jeg ved det. Så er det sløb. Men altså, når det var sådan en normal lastbil. Hvis ikke I har set part 1, så gå lige ind og se den først. Så forstår I, hvorfor det er, at Nora han siger det der med sløb på siden. Ja. Ej, det var det sødeste handicappet til. Der ligger... der er en dårlig her. Vil du have en grappler med 10 plates? Eller 10 uses? Ja, hvorfor ikke? Fordi jeg fandt 6 de der trampoliner nu. Trampoliner? Kom, vi skal videre nu. Ja, vi skal have kills. Men fik vi... Jamen, jeg kan ikke finde nogen shotgun. Nora, hvor lidt kills fik vi sidste game? Det ved jeg ikke alt for lidt. Jeg kan ikke huske. Ja, det er jo ikke så godt, så får vi også alt for lidt likes. Jo, jeg fik 3, kan jeg huske. Okay, fordi der er 21 personer tilbage, skal vi så ikke se, om vi kan ramme 21 likes på den her video. Det kunne virkelig være hvis ikke mere. Hvis vi rammer 21 likes, eller så laver mig en giveaway på et eller andet. Eller en challenge eller sådan noget. Så gør vi hvad top comment siger på den her video. Hvis den her video får 20 likes eller mere, så gør vi det top comment siger på den her video. Ja. Og vi filmer det på video, og vi gør det sammen. Lille land for sig. Pis. Jeg har også en honning. Hvis ikke, eller diamond chest, eller hvad? Shotgun. Du har allerede fået en diamond chest i dag. Nej, ja. Hvad fik du? Må se, hvad du fik. Sådan en lille af dem her shotguns. Vent, jeg går lidt væk. Sådan her. Hvad var det, du fik? Den her. Ja, vent. Ja, prøv lige vent. Lad mig lige marke den, så jeg kan se. Nej. Nu, jeg ved ikke, hvad det var. Bussen, man. 2 saft i vand. Her, prøv lige marke den. Det skal koste lige sådan 10.000 meter væk. Men der er en person, der er personer. Nice. Yeah. Kom her. Fylder. Altså, det er lidt et problem, jeg ikke har nogen shotgun, for så er jeg bare nødt til at spraye ham. Hvorfor fanden så du ikke min? Ej. Jeg gider ikke. Jeg vil have en pump. Så tag dog hans pump. Altså. Jeg vil ikke have med! David! Nej, han er 156! Han er 156! Kom nu, bro. Jeg frustrerer ham. Nej! Men han var så low. Eller han med mørk. De begge to var endda low. Nej. Gabi, skal jeg spille noget Palæstina? Ja, jeg klipper til, vi går ind i Palæstina. Okay, så er vi kommet ind i noget Palæstina, og lige nu ser vi på vinderen Danstik, så er mega tyg. Men lige om lidt, så er det også der på dansk, fordi så er det også der vinder. Okay, mig nu er vi timer, som sagt, hvis ikke I hørte det fra sidste video. Nå, jeg har fået... Hvis ikke jeg allerede har set det. Okay, mit loot, det er faktisk fint. Jeg ser bare her, og så...
Min loot, det er crazy. Og den her gang, så gider jeg ikke, der er nogen, der lander på mig. Hvor fuck er du henne? Er du lige derovre? Ja, så kom hen til mig. Nej. Holy fuck. Nej. Gabi, hjælp. Ja. Jeg svømmer hjælp. Jamen, jeg er lige ved at loot. Hvor er du henne? Okay. Gabi, Jeg ved ikke, hvad laver du? Gabi, hop ned. Men jeg har sygt meget healing herovre. Hop nu ned. Jeg kommer. Ja, du er meget sur, hvis jeg nakker dig. Ja. Men altså, så når du det helt klart ikke til. 132 på Elia. Skal vi ikke nakke ham? Jo, kom. Pas på, folk kan godt spille. Jeg har intet movement. Ja, det har jeg set. Så ud. Ja. Så for helvede. Kom, vi skal bare trap ham. Nej, 108 på ham. Nej, han er voldlow. Nej, det er ikke. Luna, han er is. Nice. Okay. Så hvorfor har du hunting og mammoth? Du skal ikke have hunting og mammoth. Du har 200 kombo alt muligt. De der splashes der er de er voldgode. Dem der ligger lige til højre for dig. Der. Okay, nice. Okay. Log in, my brother. Log in, my G. Okay, han har faktisk sweat ham der. Okay, det er crazy lav. Jeg ligger. Log in. Jeg ligger fuldt ind. Bare prøv at trap ham. Bygge en box, og så bare trap dig selv. Fordi så når han kommer, så bare, ja, trap dig selv. Du har måske en lidt dum vinkel at trap dig selv fra. Han kan nemt se det. Jo, hvis du bygger en kode. Der, kom. Prøv at trap dig. Bro, hvorfor kan jeg ikke bygge mur? Nej, kom igen. Respekt til det, ham du er til. Nå, vi ses, når vi kommer ind i næste runde. Okay, nu er vi røget ind i næste runde. Eller der er vi om 3 sekunder i hvert fald. Sådan cirka. Men, ja. Altså sidste gang jeg hoppede direkte ned på lagmagen, så ja. Det gik ikke så godt. I må hoppe ind og se bare det først. Jeg kan rigtig godt lide det. Hvad? Så vi går ned på lagmagen nu. Okay, fint. Vi kan godt prøve, men jeg skal lige have noget loot først. Kan vi altid bygge en mur og en rampe, og så en trap i siden? Fordi så kommer folk ikke rigtig ind. Jeg har bare gjort sådan her. Noah, jeg fik lige et pump, der er trykket random loot. Nej. Det kan jeg lige love dig for, jeg gjorde. Hvor er du? Okay, derovre. Kom, Gabi, jeg går over til dig. Nej, ikke ned på lægebanen, det gider jeg ikke. Det var for. Okay, vil du have en legendary hammer? Bro, jeg har lige nakket speed. Nej, en legendary havoc, det har jeg ikke rigtig lyst til. Jo, det har jeg lyst til. Så kom sgu en anden i respawn. Sådan, kom. Hvor er den der legendary? Nej, den respawnede. Men det her, det er en rigtig gun. Oh shit, min telefon går snart død for strøm. Det er ikke så godt. Så er vi også. Jeg har sat på headshot, ham der er Basle. Okay, 5, 6, 7. Kom, vi går ned på lagmagen. Nej, jeg headshottede lige en. Kom ned på lagmagen. Jeg har lige dræbt en, jeg vil godt lige loot hans ting. Nej, du vil ikke. Jeg er nede på lagmagen lige nu. Jeg tager lagmagen så.
Så var der er Skype, så ingen kan må stress. Mere der stresser mig. Når jeg kommer, du bliver pusset. Gør jeg se også. Kom nu ned til mig, Gabi. Jeg har fucking 3 mythics her. 100. Ja, det siger jeg dræber ham der med mine traps. Kom nu, Gabi. Nej, bro. Okay, fint, jeg kommer. Nak alle dem bag mig. Okay, lad mig se, den her mus med godt her. Kom, vi skal poppe noget flowberry først. Blok! Kom, vi skal bare beholde vores healing her. 100. Og så... Nej, han har væk. Kom. Jeg har den her væk. Ja da. Der er en dobbelt. Nora, kig. Der ligger en sygt god shotgun til dig. Der ligger både meget healing, og vi har vundet. Jeg har en mythic havoc. Ja, der ligger både meget healing her. Jeg har også 2 is. Har du? Skal jeg bare skyde? Fuck, der er meget. Okay, når vi tager det hele. Der er meget healing. Vi skal have alt healing herinde. Kom. Ja. Nej, du tog min is. Nej, jeg gjorde det. Nå jo, jeg har... Jamen det er fordi, jeg har en stack med dem allerede. Okay, må jeg ikke bare få en? Må jeg ikke bare få en? Jo, så giv mig 2. Bare split. Nej. Her. Tak. Når vi Bro, vi har så meget healing dernede. Der er sløber og alt muligt. Vi har jo 100% vundet. Vi skal bare være her. Nej, bro, hvad laver du? Det kunne også stå tilbage. Det kunne du godt have sagt, så vi kunne have en fair fight. Bro, vi kunne have en fair fight med endgame og alt muligt. Ja, det synes jeg er også sjovt. Det synes jeg ikke var sjovt. Okay, Gabi, vi gør det færre næste gang. Så vi tager revanche. Hej. Okay. Okay, det hørte jeg godt. Nej, det er kun hvis vi kommer i fuld mythic. Crazy. Hvordan er det? Mythic. Kom nu. Vi løs. Jeg har crazy loot. Ja, jeg har elendig loot. Skal vi teame, eller er du for bange, eller? Jeg vil godt teame, men det var sådan... Bare til late game, det skal vi ikke, eller hvad? Jeg tager ham der, jeg tager ham. Jeg blev der ej, man. Jeg tager ham. Han er død. Han er nede med mig. Sådan der. Okay, der er meget loot. Det er så meget. Jeg skal ikke lide den. Problemet er, jeg vil godt... Okay, shotgun, nu. Hvad er en masse... Også noget healing hos det. Men jeg har mega meget healing. Har du is? Nej, men jeg har 4 sløb. Jeg kan også godt lide is. Ja, okay, der ligger faktisk meget, men jeg kunne godt bruge noget healing. Nej, jeg vidste. Nej, bro, det kommer ikke. Nej, shit. 134. Nå, han er så low. Nå. Bro, jeg havde ikke noget at gøre, jeg var inde i din. Bro, det var din fucking floor, eller hvad fuck det hedder. Det var en eller anden random. Er det ikke noget healing her? Altså, bro, ham der, han hoppede ned. Han er så... Ja da, sindssygt. Tag den der shotgun. Nej, shit. Det er den her. Og så den der mythic her. Hvor? Om bag. På den anden side af Nej, shit. Nej, shit. Fuck, det er så dumt, du. Han kommer ned. Jo, jeg kom længere end dig, jeg ikke sige noget. Hold kæft, jeg vandt sidste gang. Ja, fordi du nakkede mig. Vi tager en sidste runde. Jeg klipper bare til, vi rører i næste runde. Jeg glemte lige at tænde videoen, der er min masse vi er inde. Jeg har ikke noget godt sådan. 2 meter. Skal vi gå ned på lægemægen? Det er den hurtigste måde, vi kan komme sammen. Ja. Hvor fuck er du henne? Og den her gang, så gider jeg ikke. Jeg er på vej ned på lægemægen. Men problemet... Nej, bro, jeg hopper lige ned. Der er jo allerede nogen dernede. Vi skal nakke ham der M178. Ja.
jeg går lige på ham. What the Ja, jeg ved fuck, det, laver det er han? sammen, jeg er ved. Jeg er lige her bag dig. Hvis det er grappler. Det gør det, den der. Og en sniper. Problemer. Au! Hjælp mig! Hvor jeg bliver 100% skudt nu. Ja, jeg skyder. Han er cracked. Men jeg er nødt til at heale nu. Bro, Nice. bro. Ah! Hel. Han skød mig. Jeg er nødt til bare... Det er den mega kasse. Jeg går bare op og prøver at skybase. Fordi der er ikke nogen andre, der skybaser. Fuck laver han? Nå, Jeg kan Ryan ikke stoppe sniper. Stod du? Ja. Ham har dør jeg til, fordi at han har... Eller... Nej, shit. Nej, han er low. Nej, shit. Nej, bro. Nu er du også død, ikke? Ja. Okay, men det var det for den her video. Husk at like og subscribe. Kom til, om jeg skal tage Nora med noget mere om alt det der, jeg har sagt. Vi ses.